Jeg hedder Sara Blædel. Jeg hedder Mads Peter Nordbo, og sammen har vi skrevet bogen Opløst. Jeg synes, det der med uhygge i virkeligheden bliver allermest uhyggeligt, når det rykker helt tæt på. Ikke? Og det er det, jeg synes, det gør i Opløst. Altså, vi bruger Tommerup, din by. Ja. Så når jeg siger, er der ikke et eller andet, der er forladt, et eller andet faldefærdigt fedt sted, vi kan bruge, så siger Mads, jo. Jo, det finder vi nemt. Og vi har fundet det her nedlagte vandland, blandt andet, ikke? Hvor, som egentlig er virkelig skummelt. Det er så uhyggeligt. Fuld af gamle, mærkelige ting og bassiner med radiobiler nede i. Og for en svale. Altså prøv at det er så fedt sted. Ja. Og det var jeg jo aldrig kommet på alene. Og jeg tænker, der hvor man føler sig allermest tryg, altså i sit hjem, i det lille samfund, der hvor man kender folk, der er man jo også allermest sårbar. Ja, altså man kan sige, at Tommerup er jo ikke i udgangspunktet en uhyggelig by. Men det bliver det jo i og med, at der bor så få mennesker, der pludselig begynder at forsvinde nogen, ikke? Og man får den her angst for, hvem forsvinder som den næste. Og man kender dem, der er forsvundet. Ja. Og overhovedet ikke har nogen som helst anelse om, hvorfor det sker, og hvem den næste bliver. Det bliver nok mig. Nej, jeg holder fast i det. Jeg vil bare sige, hvis I har nogen planer om at besøge Tommerup, så gør det nu. Fordi bagefter så tør I ikke. Nej.